Det er jo rigtig sjovt at se så mange mennesker her, som er helt vilde for at se, at vi skal være våde. Og det, vi skal være våde her, det er jo takket være den udfordring, som gården for Karl Rass har givet os til Deval Bosch og Festhul om, at vi skulle udbrede kendskabet til den her sygdom, der hedder ALS, som er en rigtig kedelig sygdom, og som vi har hørt lidt om. Men vi har valgt at tage udfordringen op, og i den her sammenhæng, jamen, så skal man jo nominere nogle personer. Og i mit tilfælde, så har jeg tænkt mig at udfordre 3 personer, og det er Henrik Bjørn fra Fine Tools. Det er en af vores rigtig gode samarbejdspartnere fra Mester og Svend, der hedder Michael Ruhed, chefredaktøren. Og så er det Mestertidenes chefredaktør, der hedder Claus Tøtrup. De 3 vil jeg gerne udfordre til at tage den samme udfordring, som jeg kommer til at gøre lige om lidt. Og så er det dig. Ja, og jeg vil selvfølgelig også sige tak for udfordringen af Gorm. Den har jeg ikke set lige komme, og så, når vi så ser os rundt her, så er det jo en fantastisk opbakning, man har, og lige pludselig så er man populær, så det er jo helt fantastisk. Så jeg tager selvfølgelig udfordringen op også, og jeg vil selvfølgelig tage følgende. Jeg vil tage Stig Wahl Grimstrup fra Wahl Thürmer, og jeg vil tage Dennis Knudsen fra Barco, og jeg vil tage Lars Aabæk fra Danerlin. Og så vil jeg servere det videre til Søren Oskær. Tak for det, Niels. Tak for det, Niels. Jamen, jeg vil også sige tusind tak for en fantastisk udfordring. Jeg har bare gået og glædet mig til at skulle være lidt våd i dag. Jeg også, vi har svedt så meget ned i handen med super salg, kongemesse. Og så vil jeg egentlig bare nominere Olav Østli fra Rocco. Jeg vil nominere Sten Klokker. Jeg synes, det er synd, han ikke er her lige nu, men han skal have lov. Det plasker lidt på hovedet på ham også. Og så vil jeg nominere vores fotograf, Jan Teller, som kører det jo. Og så er det. Han tager gode billeder jo. Så tak for det. Tak for det. Og nu venter vi selvfølgelig, fordi det hedder en Ice Bucket Challenge, så nu venter vi sådan set på, at der bliver fyldt lidt is i vores spande her. Og så kan vi jo holde en lille bitte pause, inden vi tager hele rækkefølgen. Godt med is, Peter. Skal vi løfte op? Og så. Jens, du må godt stå op på kanten. Jens, op på kanten. Så. Du skal bare nok til sig. Er du klar? Det skal vi.